Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i september måned? Det var igen Unibet. Hej Jesdorf Petersen, klokken er 17. Med bindestreg. Det er lørdag. David Engel, Bastian Møller, hej med dig. Der er ingen bindestreg af dit navn, det er du ikke fint nok til. Det skider vi højere end til. Velkommen til kælderen under Lølak på Østerbro. Et fantastisk lys, som jo at, i høj grad er sådan lidt spooky, fordi at vi har tændt tv-pejsen her over i hjørnet. Og der sidder vi nede i kælderen under... Men også fordi der er levende lys på bordet. Det er der nemlig også. Det har de søde, rare, venlige mennesker været nede og sørge for, og de har givet os dansk vand, og jeg har fået en dobbelt espresso, så jeg ikke falder i søvn, når du taler. Og forude venter en ekstremt spændende lørdag aften med en fodboldkamp. 3 på 6 dage er vi i gang med, og det her det er altså den midterste. Det er bøffen midt mellem burgerstykkerne, hvor vi skal møde FC Nordsjælland, topholdet i parken. Det er spændende. Er der folk, der kigger? Der er folk, der kigger, og det her er jo en vaskeægte 6-pointskamp, og når man står og siger det og nogle gange og tænker, jamen, det er jo der er jo kun 3 point forskel og sådan noget, så er det jo sådan, at der lige nu er 8 points forskel mellem FC København og FC Nordsjælland. Ja, og hvis FC København vinder, hvad vi håber, ja, så det kan vi godt afsløre, ikke? Vi kan godt afsløre, at vi håber, de vinder. Vi har glemt at aftale. Du håber det. Jeg håber det. Håber du det også? Jeg håber det ret meget. Hvis det sker, FC København vinder, så har FC København 5 point op til FC Nordsjælland på førstepladsen. Hvis FC Nordsjælland vinder, så har FC København 11 point op til førstepladsen. Så forskellen kan altså være enten 5 eller 11 point. Med mindre, at de spiller uafgjort, så er forskellen fortsat 8 point. Ja. Og jeg er nødt til at sige, sådan uden at vi skal male fanden på væggen eller aflive noget som helst spænding i Superligaen 2022-2023, at uafgjort og allermest et nederlag, det er nærmest en katastrofe. Jeg vil sige, hvis vi er 11 point bagud her, hvor vi tager fat på anden halvdel af grundspillet. Det er jo første gang, vi møder en modstander. Vi har mødt alle andre hold nu. Ja, så er det lige før, man kan sige adios mesterskab. Champion, campione. Altså, så... Nu skal du ikke begynde at svare på påstandene? Nej. Som du ikke kender? Nej, det gør jeg faktisk ikke. David sidder jo altid om formiddagen, mens vi opholder os hver for sig for at kunne holde den anden ud bagefter. Nu bor vi heller ikke sammen endnu. Mus og pus. Kun på hotel. At, der laver de her 5 påstande, som jeg får smidt i hovedet, uden at aner noget som helst om, hvad du har siddet og skrevet i dit ringe hjem. Yes, har du set, hvordan favoritværdigheden ser ud, hvis man spørger bookmakerne, og i det her tilfælde Unibet? Ja. Har du det? Ja. Hvad synes du om det? Jeg kan lige putte det på skærmen her. Unibet mener jo, at København er sådan 2/3 favoritter, ikke? Lidt mindre. 2 kontra 3,65. Ja. Hvad synes du om det? Jamen det er jo, altså, jeg tror, at de her odds-sættere både kigger på sådan historien, altså FC København sådan traditionelt er stærkere end FC Nordsjælland, det er vi jo også. Og i parken. Og så kigger de på, at det er hvor kampen spilles, men det er jo stadigvæk interessant, at nummer 1, der giver det næsten 3,65 er det på FC Nordsjælland. Ja. Mod, hvad ligger vi nummer 7 stykker? Nummer 6. Nummer 6, ja. Vi spillede os jo lige i sidste weekend i mesterskabsspillet, altså i top 6. Når jeg med storsejren over Aarhus Gymnastikforening. Yes. Og så vil jeg sige, at noget af det, der også er interessant, når man ser på det her bet, det er jo, at hvis vi ser første kamp for ikke så forfærdeligt længe siden oppe i Farum, så er det efter min mening den kamp, hvor vi blev mest splittet ad, altså i danske kampe, da vi tabte 3-1 deroppe, og Pep Biel scorede. I uden til spillede de bare elendigt i Farum, der blev de splittet ad. Fuldstændig, og det er klart, at Flemming Petersen, Rasmussen, hvad han hedder, deres træner, kommer. De vil spille på samme måde i dag, de der små røde unge mænd. Så det De kan bare komme, mand! Vi er favoritter, fordi vi er på hjemmebane, og fordi vi traditionelt er et stærkere, dyrere og bedre fodboldhold. Men altså, noget andet er, hvad der sker kl. 19, ikke? Jo, altså, der er jo nogen, der mener, at når jeg skriver i forskellige steder, at vi skal kunne slå alle hold i Superligaen, så er det ikke rigtigt, og det er arrogant og sådan noget. Og der vil jeg bare sige, med de lønninger, med de priser på spillerne, med det setup, der er omkring FC København, der skal FC København altså til hver en tid have et bedre hold end de andre i ligaen. Det er da også et fuldkommen tåbelig udsagn at sige, at der er nogle hold, vi ikke skal kunne slå. Vi er danske mestre, og vi er med alt, som du siger. Selvfølgelig skal vi kunne slå dem alle sammen, hvis vi så ikke gør det hver gang. Det er jo så en anden historie. André mener, at jeg skal på banen i dag.
med den energi. André, så har du ikke set mig spille fodbold. Det er der ikke særlig mange, der har. Men tak for tilliden, og jeg er fuldstændig enig. Vi skal have noget gejst og noget tænding. André skal have et Copenhagen Sundays klistermærke. Ja, det må han gerne få. Romer og Møller. Og ellers kan du, fed gejst, og ellers kan du bare tage til Manchester. Jamen, prøv at høre, Christoffer. Jeg er fired up, og det er blevet for en time siden. Jeg har tullet rundt ude i Carlsbergbyen med min kæreste og drak kaffe og hygget mig. Og glædet mig til at skulle i parken. Men der er så mange kampe, så jeg har... Altså i går, der var jeg fedt op af fodbold. Og jeg havde glemt at akkreditere mig til kampen på tirsdag og så videre. Altså, der sker virkelig meget, og det havde du garanteret også. Og så godt, jeg har gjort det for dig. Hvem er det? Spiller du på tirsdag også? Ja, der kommer nogen, der hedder Manchester City. De er gode. Jeg ved, de fører 2 eller 3-0 over Southampton. Præcis. Men inden vi begynder at snakke for meget om alt det her, så skal vi have nogle påstande. Ja, vi skal. Kan du huske, Jesdorf, hvad din opgave er de næste 3 minutter, hvor jeg læser 5 påstande op? Det er, for det første er du ikke 3 minutter om det, for du har sagt, at vi skal være lidt kortere i dag. Vi må kun være 3 kvarter. Du gør de næste 2 minutter, læser du 5 spørgsmål op, og jeg svarer kun ja eller nej, og jeg skal vente til, at jeg selv er i billedet bag hesten. Og det er påstande. Og jeg ved ikke helt, om det er mine påstande. Jeg tror, da jeg lavede Sundays med Pelle, der tror jeg, det var hans påstande. Eller sådan vores påstand-agtigt. Nu må vi se. Jeg ved ikke, om det her det er mine påstande. Det har jeg ikke rigtig forholdt mig til. Kan du ikke huske, hvem der lavede påstanden, der Pelle og nu tror jeg, vi gør det her igen, at vi smider dem sådan der i billedet. Så behøver jeg ikke klippe ud og ind og sådan noget. Hvis FCK vil være mestre, skal de vinde i dag. Ja. Påstand nummer 2. Hvis de vinder, tror du på, at de er på ret kurs. Så har de vundet 2 i træk nemlig. Det er jo ikke sket før i år. Tror du på, at de er på ret kurs, hvis de vinder i dag? Ja. Det afhænger lidt af, hvordan det sker. Lad os se. Ikke sige mere. Kun. Du skal ikke læse så hurtigt, jo. Det skal jo tage 3 minutter. Nu lader jeg være med at læse. Nu hører jeg bare, hvad Grabara du siger. Grabara får målet i dag, og Ryan får det på tirsdag. Nej. Påstand nummer 4. Det er ok, at Grabara er lidt storskrydende. Ja. Jeg ved ikke, om man kan være lidt storskrydende, men det synes jeg var lidt sjovt. Nej, jeg synes, han var sjovt at skrive i Manchester. Påstand nummer 5. FCK beder selv om mange skader med alle de erfarne spillere. Altså spillere, som har spillet plus 200-300 kampe, er i alderen 28-34 år. Altså de har flere, som er nemmere ved at gå i stykker? Ja. Jamen, der bliver jeg jo nødt til at sige... Jamen, så det, ja, ja. Interesting. Vi tager dem fra en ende af. Ellers skal vi tage 1, 3, 5, 2, 4. Nej. Hvis FCK skal være mestre, jeg har skrevet vil være mestre, det vil de jo gerne. Hvis de skal blive mestre, så skal de vinde i dag over Nordsjælland. Vi har jo strejfet det, David, fordi at den... Også point, i vores podcast, tror jeg. Også i vores podcast, som vi lavede i Gatwick Lufthavn i torsdag. Du skulle til at sige Gatwick Lufthavn. Gatwick Airport. Gatwick Lufthavn. The airport where we sat and watched a picture of Harry Kane from Tottenham Hotspur. He was in a picture of the... Jeg skal lige... Jeg afbryder lige. Når I skriver jeres ja, nej osv., skriv lige, hvad nummer påstand det er. Yeah. Selvom den er på skærmen, når I skriver det, så kan det godt være, at det kommer lidt senere. Og sådan noget. Så skriver jeg lige 1: ja eller nej. Prøv lige så ved I, hvad vi synes. Man kan vi bare synes. Skrive OK, og så ved man ikke, hvad fanden I siger OK. Det er jo det top moderne, det der med, at vi bare kan klippe på og så videre. Så videre. Nå. Uddyb, hvorfor du mener, at de skal vinde for at blive mestre i dag? Fordi at nu er vi altså i gang med anden halvdel af det her grundspil, og vi er lige nu, inden den her kamp starter i parken, 8 point bagud. Hvis vi taber, er vi 11 point bagud. Det er simpelthen for langt, fordi der er for mange hold. Altså, der er jo for mange hold, vi skal hente. Og Randers kan sagtens vinde, og Silkeborg er gode osv. osv. Så hvis vi kommer 11 point bagud, så nytter det ikke noget. Så vil jeg sige, så er det noget lort. Så, men 5 point bagud i dag, så kan vi se lyset for enden af tunnelen. Det er Næstrup, det der er hans succeskriterie. Det er, at vi til jul kan sige, der er ikke så langt derop. Vi når ikke helt derop inden jul, men der er men afstanden er lille og mindre, end den er lige nu. Så derfor skal de vinde i dag. Det er, altså, ja, det skal de. Det er et must. Det er kun sejren, der tæller. Kan du godt Peter, sige noget, David og Henrik er enige med dig. Jamen ja, altså, vi har jo spillet så... Så flagrende, hvis vi taber i dag, så fortsætter vi jo det der vinde-tab, og det vil sige, hvis vi så er 11 bagud, og stadig vinde-tab, så går det bare ikke. 11 plus målscorer. Altså det er jo håbløst, det er jo en katastrofe, det er jo en soufflé, der er sunket sammen, det er jo... Uafgjort er nok, er der en, der med det her, ikke? Nå, påstand nummer 2.
Jeg synes, du har sådan lidt kriller i halsen, men man skulle ikke tro, du var holdt op med at ryge. Jeg har ikke røget i 4 dage. Det er simpelthen så flot. Skandinavisk tobakskompagni i krise, og det er jeg glad for. Ja, sådan. Påstand nummer 2. Hvis de vinder, så tror du på, at de er tilbage på ret kurs? Ja, altså jeg vil sige, der er jo 2 scenarier for at vinde. Der er at vinde på den måde, vi alle sammen savner, også at se en fodboldkamp, hvor vi sidder og siger, nu ser vi et rigtigt FCK-hold spille med overbevisning, med smadre, altså med at presse vores modstandere i bund og vinde måske en 2-3-4-0. Og så er der det her, som lidt som mod AGF, hvor vi scorer sent i kampen, og sådan lige præcis siger, hvad du sidder og laver? Er det sådan noget ildstedsnyt? Det sætter bare pejs på os. Okay, det er bare, fordi du lige pludselig fjerner den. Men selvfølgelig er det helt, helt afgørende, at vi vinder. Og hvis målet så bliver scoret efter 91 minutter, og den rammer en eller anden i ryggen og går ind og selvmål. Hvis vi vinder på en måde, hvor vi kan sige, nu kan vi genkende et hold igen, og tro på, at de kan vinde, de kan lave en streak, som Næstrup kalder det, altså lave en 5-6 sejre i træk, så tror jeg også, det er realistisk, så kan det godt lade sig gøre. Men vi skal altså vinde i dag, og vi skal meget gerne gøre det på en måde, hvor man kan sige, nu kan vi se, der er bund i det. Altså det er et fodboldhold, der ikke kun sådan fra gang til gang lige præcis kan hive en sejr hjem, men at vi også har fundet et mønster, måde at spille på, og en moral, og at Næstrup og Hjalte har fået sat et aftryk på dem, som gør, at vi også, altså vi har nogle pissesvære kampe foran os, vi skal møde Brøndby ude og Midtjylland hjemme. Der er jo ingen, der er nemme længere. Altså alle holdene er jo faktisk meget gode, bortset fra Lyngby og Aalborg. Henrik er enig med dig, han skriver, ja, så er vi inde i en stime, hvis de vinder i dag. Det var også rigtigt. Så er vi efter 12 kampe. Nej, så skal vi 12 kampe ind i sæsonen for at vinde 2 i træk. Og jeg vil også sige, hvis de taber i dag, og de taber sikkert også på tirsdag, det tror jeg er realistisk, til Manchester City, så er det 3 på stribe. Vi scorer næsten ingen mål. Det er lidt alarmerende, når vi sidder sådan i helikopteren og kigger over præstationerne, hvis ikke vi vinder i dag. Påstand nummer 3. Grabare får målet i dag, og Ryan får det på tirsdag. Her sagde jeg fuldstændig blottet for faktuel viden ja. Nej, jeg sagde nej. Gjorde jeg ikke? Hvad sagde jeg? Du sagde... Det kan jeg simpelthen ikke huske. Nej, men det er fordi, det der er interessant at se, det er, at Næstrup... Vi har diskuteret det meget, og det der er interessant at se, det er, at der er forskellige sådan trænerskoler med hensyn til målmænd. Mange trænere, de fleste, de beholder den samme målmand på i mange, mange kampe og skifter ham kun ud, når de synes, at andenkeeperen er bedre. Næstrup har for det første sagt, der er ikke første og andenkeeper begreb i FC København. Det har han slet ikke, ligesom han heller ikke har det med første og anden venstre bak og så videre. Han vælger det. Jeg tror det. Ja, det vil jeg også. Men det, der er interessant at se, og vi er klogere, og når vi får en holdopstilling om en halv time, 3 kvarter, det er, om Næstrup laver en måde at bruge sine målmænd på, hvor han gerne vil holde dem varme ved at lade den ene målmand stå internationale kampe, og den anden stå nationale kampe. Det kan godt være, at han har det inde i sit hoved, men det ved jeg simpelthen ikke, fordi Næstrup og jeg, vi drikker ikke morgenkaffe sammen, selvom jeg gerne vil. Og det der... Grunden til, at jeg tror, at Matt Ryan måske står i dag, det er, hvis han knæsætter Næstrup et princip om, at så får Ryan Superligaen, og så står Grabara de her store kampe, måske også pokalkampe. De andre kampe. Pokaler og Europa og så videre. Ja, Champions League. Mm. Men det kan også godt være, at Grabara står, og så tror jeg, at han vil komme til at stå også mod City og så videre. Men måske laver han det der bytte målmand hele tiden. Det vil vise sig i dag. Nu gætter jeg bare, det kommer til at ske. Matt Ryan står. Og ved du, jeg drømte om Matt Ryan i nat. Okay. Ikke seksuelt. Jeg havde en drøm, hvor Matt Ryan i øvrigt havde fået farvet håret lyst op for oven. Jamen, det var altså, drømme er jo åndssvagt. Jeg kan bare huske, at jeg drømte. Men han havde grå målmandstøj på, så på en eller anden måde har Matt Ryan kommet til mig i nat. Så derfor tror jeg også, at han står på mål kl. 19. Det er interessant. Hvis det er rigtigt, så skal vi til at sætte sådan en drømmetyder, spirituel åndemaner, et eller andet. Du får lige påstand nummer 4 igen her. Det er ok, at Grabara er lidt storskrydende. Jeg synes ikke, han er storskrydende. Jo, jeg synes, han var storskrydende. Jeg synes, han har været sådan lidt macho-halløj inden kampen mod Manchester City. Men det interview, som Kamil Grabara giver dig og et par andre efter kampen i Manchester, der synes jeg simpelthen, han er super cool. Og han er velargumenteret, og han forklarer enormt godt, hvad det er for nogle ting, der inde i ham gør, at han synes, han var berettiget til at være første målmand.
og hvor han snakker om, at jeg ved godt, problemerne for et privilegeret menneske som mig, altså Kamil Grabara, er meget små i forhold til så mange andre, men det betyder alt for mig at være målmand, og være første målmand, og stå på holdet, bla bla bla. Det er faktisk et ret godt interview, han giver. Det er faktisk ret fint, at han perspektiverer det på den der måde. Og det er ikke, det er jo ikke storskrydende, det er, at han giver os adgang til, hvad der foregår inde i hovedet på sådan et specielt menneske som målmand, jo oftest er, og det er Grabara også. Og når jeg siger storskrydende, så mener jeg selvfølgelig i forhold til det her interview, han har givet til Tipsbladet, hvor han siger, han synes slet ikke, der er forskel, der er nogen kamp om pladserne, fordi han betragter bare sig selv som selvskrevet til målmandsposten osv. Og der må jeg bare sige, at det kan simpelthen ikke få mit pis i kå, at en målmand gerne vil stå og synes, han selv er bedst. Altså et af, hvad han synes, men lige meget hvad skal han da sige, jeg skal da stå, jeg skal da spille. Ja, ja, ja. Altså, hvis jeg havde en spiller, der sagde, ved du, coach, den anden er nok lidt bedre, du skal sgu ikke spille med mig, så ville jeg da bede ham finde sit tøj og gå sin vej. Altså. Ja, jeg begyndte at spille volleyball, ikke? Jo, men altså, jeg vil lige sige, at Grabara var jo heller ikke, så han var ikke super lykkelig efter kampen i Manchester over på Etihad, for han havde lavet 5 mål gå ind, men jeg kan sige, ham der står lige nu for Southampton, jeg ved ikke, hvad deres målmand hedder, han har i løbet af første halvleg lige lavet det sit tredje mål gå ind. Altså, de bliver ved, de der City, de er overmenneskelige. Vi har åbnet for en kaskade af, jeg ved ikke hvad nu, hvor Carsten Fronter Hansen skriver, at han drømmer, at han laver mad til mig, og jeg ikke kan lide en skid af det. Så skal du bare bruge mayonnaise. Så kender du mig mayonnaise og ost, så kender det hedder, det hedder du kender mig bedre end som så. Ja. Ja. Men, Hello Fresh! Carsten, jeg vil elske, du vil lave mad til mig, og jeg skulle nok spise det meste af det. Det lover jeg dig. Du tager lige påstand nummer 5, inden vi skal kigge lidt på den stilling, vi har tænkt så meget om. FCK beder selv om mange skader med alle de erfarne spillere, de har. Jamen, det er jo lidt grimt at sige ja til, men det kommer jeg til alligevel. For jeg er nødt til at sige, at vi har jo nogle spillere, der er lidt oppe i årene, meget erfarne med mange kampe i benene. Nemlig Rasmus Falk og Nikolaj Bøjlesen, som ekstremt tit er skadet. Det er de også nu. Ingen af dem er med i aften i parken. Og det er et problem, at vores skadesfrekvens er så stor. Og at det øvrigt også, det er jo du meget forresten. Det er jo kæmpe store spillere, som vi rigtig godt kan lide. Ja, og det er de samme typer skader tit. Altså er det knæ og ankler? Det er fiber, knæ, ankler og sådan noget, ikke? Jamen, altså jeg er ikke uddannet medicin, og jeg kunne ikke komme ind på medicinstudiet. Mit gennemsnit var alt for lavt. Men så bliver du kun journalist? Ja, så bliver jeg kun journalist. Det kan man jo altid blive. Eller som min gamle chef sagde til mig, hvis ikke du kan finde ud af andet, kan du altid blive studievært. Nå, men det korte og lange er, vi har alt for mange skader, og specielt de her, altså Sekas skade er jo selvfølgelig uden for nummer. For det er jo bare en ulykkelig, forfærdelig knæskade, som har ramt ham 2 gange. Men Bøjlesen, Falk er fandme tit skade. Men jeg har ikke forstand på det der med Sekas skade, men jeg vil tro, at man restituerer bedre fra en korsbåndsskade som 22-årig end som 34-årig. Og der er jo ikke noget ondt i det. Jeg har jo ikke noget imod de her spillere. Jeg elsker de spillere, som har erfaring. Jeg har set, selvom der har været udfordringer med Ankersen, og har jeg siddet og skrevet på at få hans erfaring tilbage osv. Jeg er da glad for, at vi har erfarne spillere, men det er også bare at bede om problemer. Ja, og når du så, altså, når så 2 af de skader, der har ramt os nu, altså Seca, som er væk i det bedste af et år, det er så trist at sidde og sige, men sådan er fakta jo, og så, Rasmus Falk, som i virkeligheden dækker det, altså, som er samme sted på banen, og vi er ekstremt sårbare uden de 2. Altså en af dem er nok til at ramme os tydeligt på spillet, men begge 2, det gør altså, at det giver Næstrup nogle problemer, og det bliver spændende at se, hvad fanden han vil gøre i eftermiddag. Men den her påstand rummer jo nok også min frustration over det her, fordi det er nogle spillere, jeg så godt kan lide, og jeg synes, vi er så afhængige af, fordi selvfølgelig skal der være erfarne spillere. Ja. Det har vi også talt om, at FCK har defineret den her strategi om at have nogle meget erfarne spillere, og nogle, altså færre af den der midtergruppe, og så nogle unge spillere. Ja. Og det kan også være, at jeg tager fejl. Det kan være, at der ikke er belæg for, at en 30-årig er mere skadet end en 20-årig. Jeg ved det ikke. Nej, men vi må bare sige vi må snakke. Der er jo en del af jer, der har skrevet og spurgt, om vi ikke kunne tale noget mere om det der med skaderne, og tale med nogle fyser eller et eller andet. Jo. Og det må vi lige prøve at få gjort. Hvorfor er Falk egentlig så udsat for alle de skader? Jamen, et bud kunne være, at det er fordi, han arbejder så pisse hårdt altid. Altså, jeg har ikke set de her statistikker for, eller det har jeg sikkert, men jeg kan ikke huske dem, for hvem der løber mest, men jeg vil tro, Falk han løber rigtig, rigtig meget. Det handler ikke kun om at... Han knokler, og han laver jo taklinger osv. Altså, både Falk og Seca er jo spillere med enormt mange kilometer per kamp, men det er også spillere, som kommer ind i nogle situationer i enormt mange taklinger, de har enormt mange kontakter med modstanderholdet, fordi de spiller derinde, hvor spillet er tættest, nemlig på midtbanen. Og det er klart, at Falk, altså når man ser Falk, han er jo en lille mand med tynde ben. Altså han er jo et udsat menneske. Han er jo sådan, altså på den måde minder han jo lidt
om min store helt fra fortiden, Frank Arnesen, som jo også tit havde skader, store skader, små skader, fordi at de simpelthen så tit, hvad kan man sige, slog deres ben sammen med modstanderne og kom ud i nogle vrider, nogle situationer, som er risikable for sådan nogle små, tynde porcelænsben. Martin fortæller, at Haaland er i scoringskrise. Han har ikke scoret endnu i dag, og jeg tror endda, at City fører 2-3-0. Ikke? Jeg kan fortælle, at i hvert fald har Phil Foden scoret på et oplæg fra Kevin De Bruyne, og det var altså de to af de spillere, som Guardiola sparede mod os i onsdags, men som vi sikkert får på banen. Nu sidder vi begge to med vores telefon. Tirsdag. Det var mig, der var uhyggelig, vi skal tage. Det er fordi, vi skal snakke lidt om truppen nu, og derfor vil jeg lige rekapitulere her. Må jeg lige sige en ting, der er interessant? Det må du gerne, særligt hvis det er interessant. Muligvis er der et kæmpe jubilæum i parken i aften. Hvis vi scorer, så er det mål nummer 1000 på hjemmebane. Har vi scoret et mål i sidste kamp? Vi scorede mod AGF. Et mål? Ja. Ja. Så er der scoret 999 mål. Lige præcis. Ja. Lige præcis. Så hvis, det er spændende, hvem der scorer mål nummer 1000. Det gør Andreas Cornelius. Okay. Jeg ved det. Nå, corner, men, så er det nu. Men truppen er jo... Truppen kom jo ud i går, som de har fået for vanen nu. Det kan vi rigtig godt lide. Ja. Og Seca, Amu, Falk, Bøjlesen, Oskarsen er skadet. Til gengæld er William Klem i truppen, og det er en dreng, som jeg rigtig godt kan lide. Han er midtbanespiller, ikke? Han har gået i børnehave med min yngste datter, og er en super god dreng, og i øvrigt anfører på FCK U19. Så ham kan vi godt lide her på Copenhagen Sundays. Og jeg håber, at han får debut i aften. Han har ikke fået debut endnu. Kunne du forestille dig, altså er han i mangel af midtbanespillere, altså både Seca og Falk, han starter ikke inden, vel? Altså jeg vil sige, inden for 14 dage har jeg forhørt mig i klubben, om han ikke snart skulle rykkes op og få at vide. Det skulle han måske nok på et eller andet tidspunkt, og nu er han altså med i dag. Der er ikke, der skriver lyd. Jesper Sommer? Ja, det ved jeg ikke, hvad vi skal sige til. Nej, der er lyd på. Men jeg kunne godt tænke mig, at, og det tror jeg også, Næstrup tager højde for i sin opstilling. Vi skal spille mod et hold, der er enormt hurtigt, og de er, apropos det, vi har snakket om, ekstremt unge. Altså Nordsjællands hold, det er jo unge, friske fartspillere, som det så vi op i Farum, som simpelthen kan løbe fra os. Og der vil jeg sige, der er det jo ikke ulogisk at udtage også en højre bak som Elias Jelert i stedet for Kevin Dix, fordi Jelert er hurtig. Ja, præcis. Og der kan der også være sådan en fyr som William Klem, jeg har aldrig set ham, men kan komme i spil der. Anfører på U19, der blev danske mester sidste sæson. Nu prøver jeg lige at tænde for den her. Peter Pan skriver også, at Jelert skal starte ind, og det siger jeg også, at han skal, og det tror jeg faktisk på en måde også, han gør. Altså ikke på en måde, fordi han starter ind, eller også gør han ikke. Der er lyd på os. Der er altså lyd på. Fint, det kan være, den hakker lidt. Det kan være, den hakker lidt. Tak, Carsten. David, den hemmelige træner. Nej, altså det er jo ikke, fordi jeg har fået ham på holdet. Men det handler jo om, at vi ser og fornemmer nogle ting, og så spørger vi ind til dem. Og grunden til, at vi ser og fornemmer dem, ligesom alle vores andre og vores journalistkolleger osv., det er jo, fordi der har været nogle ting, som peger i den retning. Vi mangler midtbanespillere i FC København, og på U19 løber en rigtig stærk midtbanespiller rundt. Så det bliver møghamrende interessant. En træner nu, som selvfølgelig har nogle andre måder at se på nogle af spillerne på. Altså, det har Næstrup i forhold til Thorup. Det så vi jo tydeligt i Manchester, hvor han udtog Karamoko til startopstilling og sagde bagefter, at han var en smule overset, at han ikke havde fået nogen chance. Så der er en færre chance, ja. Ja, en færre chance. Selvfølgelig vil Jelert, tyder Næstrup, han vil give nogen andre chancen, end dem, der var Thorups favoritspillere. Sådan vil det være. Det kan da godt være, at ham der William Klem kommer i spil, hvis... Det hakker ind imellem. Jamen, jeg kan godt se, at internettet, vi testede internettet, inden vi startede, det så fint ud, så vi er lidt magtesløse med det der. Yes, nu skal vi kigge lidt på stillingen, som vi snakkede om. Nu står det 4-0 til Man City. Den er jo voldsom, stillingen her. Det er jo altså en mærkelig, mærkelig sæson, hvor vi har, vendt lidt op og ned på det hele, ikke? Og vi har jo Nordsjælland på førstepladsen, så har vi Randers derefter med 22 point. Vi har Viborg med 21 point, Silkeborg med 19 point, AGF med 16 point, et lille spring der, FCK med 15 point. Mm. Og altså helt nede på nummer 11 ligger OB med 10 point, men altså kun 13 point mellem 1 og 11. Det er også ret usædvanligt, og det er også usædvanligt, at der ikke er flere point mellem altså nummer 1 og 8. Der er kun de der... 8-9 point, ikke? Der er et par ting, der er dejligt. En utrolig tæt liga i år. Ja, dejligt for øjet at se, at Brøndby har 12 point og en minusmålscore på 5, og at Midtjylland de har så plus 1, men kun 14 point, mindre end os. Men ja. Det, der er interessant, når man ser til aftenskamp,
det er jo igen, at der er de her forbandede 8 point op til Nordsjælland. Vi har scoret lige så mange mål som farmholdet, altså 18, men deres forsvar er bedre. De har kun lavet 10 gå ind, de har plus 8. Vi har lavet 17 gå ind, har kun plus 1. Altså det er jo lidt et tydeligt billede på den her sæson. Breaking, krisen er over, Haaland har scoret. Har det rigtigt? Ja. Har det rigtigt? Ja, men og derfor så er det jo også de her store rokeringer, når altså sidste FCK vandt, der gik de fra nummer 9, der gik vi fra eller FCK fra nummer 9 til nummer 6, ikke? Jo. Så det kan ændre sig utrolig meget. Men som Næstrup også siger, det handler jo ikke om hvad nummer vi ligger, det handler om hvor få point der er op til toppen. Sådan er det. Lige præcis. Okay, Hilda har ingen problemer med nettet. Det kunne også tyde på, at det er helt okay. Vi bruger rigtig meget tid på at snakke om det der. Vi kunne også se i England, hvor utroligt svært det var på vores hotelværelse. Der var rimelig godt hul igennem. Nu smider vi lige den stilling ud der, og så skal jeg lige tilbage til vores rundown. Rundown. Den har jeg lavet. Ja, det har du. Ja, mens du fældede rundt ud i Carlsbergbyen med din kæreste. Og inden vi skal snakke om Manchester-kampen, så synes jeg lige, at vi skal se på det her. FCK's kampe i september måned. Det var igen Unibet. Så er vi tilbage igen, og jeg kan høre, at der et sted i huset bliver set med her. Og hvis det er Flemming, der sidder ovenpå og kigger med, så hej Flemming. Håber du nyder din Cola Zero og vores vise ord. Og tak til Lelac i øvrigt igen, for at vi må sidde her i kælderen på den her fremragende restaurant på Klassensgade på Østerbro. Det er altså aftenkamp. Det er næsten for oplagt lige at gå smut forbi Lelac og spise først. Også på tirsdag, når der er europæisk bold og sådan noget, hvis ikke bøgerne er fulde og alt er udsolgt. Så det er stor anbefaling herfra. Må jeg godt lige kommentere de billeder, du lige lagde på. Det er jo nogle, du tog, David, forleden over på Etihad, altså før kampen eller under kampen mod Manchester City. Og de her cirka 1000 FCK-tilhængere, der var taget til til Manchester, som jo simpelthen skilte sig ud fra det, som nogen kalder The Library, altså biblioteket. En ret kedelig hjemme med en masse af tilskuere til Citys kampe, men det er jo altså folk, der sidder ned, og så nærmest som om de vil betragte en ludoturnering eller en billardkamp. Der er ret kedeligt på det stadion, der er meget lidt stemning, men FCK's tilhængere, altså jer, der kom over til Manchester, I var outstanding, og det var altså både på lyd og på bevægelse, og så på denne her We Love You Capitano til Seca. Altså vi var bedre på uden for banen, end vi var på banen. Men at se 1100 fans i en periode, hvor fodboldfans i Danmark og alle mulige andre steder dummer sig og udøver vold og kaster med fyrværkeri og så videre, og se 1100 københavnere stå og give den gas i 90 minutter, være alt dominerende blandt over 50.000 fans, og selvom det regner, og selvom man er bagud 5-0, så giver man den max tryk, og står og laver lir med nabofansene, og synger, og hopper, og danser. Det var fuldstændig fantastisk, og jeg får gåshud, når jeg taler om det. 0,0% ballade i Manchester. Let it stay so in the future, som vi siger over i. Peter Pam, tror du vinder på odds i dag? Og jeg ved ikke, om han ved, hvad du har spillet, men har du spurgt ham til råds, da du skulle spille i dag? Peter og jeg, vi har en pipeline, vi skriver sammen hver formiddag, når en der er Peter kampdag. Pump pipeline. Peter Pump, ja. Ja. Nå, yes. Vi skulle snakke lidt om kampen i Manchester. Jamen, jeg vil sige, hvad lærte vi af holdets tilstand? Ikke så meget, synes jeg. Altså, jeg synes, vi lærte, og det sagde jeg jo også i vores podcast fra Gatwick, at den afstand, vi tidligere har haft til det bedste i Europa, den er blevet meget, meget større. Vi blev reelt splittet ad i den kamp. Vi var, om ikke til grin, så var vi i hvert fald udstillet som et hold. Nej, det synes jeg ikke, vi var. Ikke, vi var til grin. Nej, jeg siger også, om ikke til grin. Ja, men dermed indikerer du også, at vi var tæt på at være til grin.
Jeg vil sige, nej, vi var ikke til grin, men forskellen var foruroligende stor, og det var helt tydeligt, at Manchester City for det første ikke stillede med deres allerstærkeste hold. Det gjorde de næsten, men altså, de har jo tre stærke hold, kan man sige. Som, jeg tror, de har 33 spillere, der er bedre end alle vores 11 bedste. Og så spillede de altså heller ikke på fuld skrue hele kampen igennem. Selvom noget af det, jeg så, især for Jack Grealish, var forbandet smuk fodbold. Men det korte og lange er, så blev vi ikke til grin, fair nok. Men vi blev eddermame vredet godt rundt, og vi havde ikke en chance. Ja, vi havde en chance med Mukairo i slutningen af anden halvleg, men det var ren overlevelsesfodbold for FC København. Det er nødt til at sige. Det var ikke det vi håbede på, men det var præcis det vi ventede. Altså den kamp, ja. 0-5 var fuldstændig efter bogen, som vi havde frygtet/ventet, ikke? Er det rigtigt? Jo, men jeg synes ikke vi sådan blev udstillet. Der er jo masser af hold. Hvem er de spiller mod nu? Southampton. Southampton er foran hvad 4-5-0. Ja, så altså, det sker også for store hold. Jeg vil sige retfærdigvis, at lige nu er der flere, der siger, at Manchester City er klart verdens bedst spillende hold lige nu. Og det vi så derovre var jo en fodboldmaskine, og det er ikke ondt ment eller grimt ment, men altså simpelthen et hold, der bare i alle spillets facetter, altså i alt hvad de gør, så gør de det bare lidt bedre end alle de andre, og derfor vinder de deres kampe 6-3, 5-0, og lige nu er de ved også at slå Manchester, slutter Southampton, og så må vi se, hvad de finder på tirsdag, lige her rundt om hjørnet. Aha. Nå, yes, nu skal vi se på FCN. Ja. Så topholdet, som vi allerede har tabt til. Ja, det er jo, at nu, altså, det er et hold af unge spillere. Hvorfor? Det er et hold af unge spillere. Det er et hold af unge spillere. Jeg kan ikke huske, hvad ret mange af dem hedder. Der er en, der hedder Andreas Schellerup eller sådan noget. En, ja. Han er altså pissegod, og det var han også i første kamp. Irriterende. Og når jeg tænker tilbage på kampen i Farum for noget tid siden, hvor vi altså var bagud 3-0, og så scorer Pep på et straffespark i overtiden, der blev vi jo, altså ikke på Manchester City-niveau, men vi blev simpelthen også... vi var klart lidt dårligt, vi var kørt ud af banen. Og det er jo... Nordsjælland kan jo vise sig at blive det hold i år, som hvis ikke vi kan slå dem, så bliver vi ikke mestre. Det vil være min påstand. Ja. Og derfor skal vi også vinde over dem i dag. Men det der... Og det skal i hvert fald tage point fra dem. Altså det er jo et hold, der... Hvis man skal bruge et ord for forskellen på dem og FC København i første kamp, eller to, det er, de var friskere, og de var hurtigere. De var simpelthen meget, meget bedre til lynhurtigt at komme i overtal og få bragt sig i overtal og få fart på ned mod vores mål. Og de havde jo masser af chancer i den kamp, hvor vi stort set ikke kunne komme forbi dem en eneste gang. Og det er for uroligende, fordi de vil spille på fuldstændig samme måde i parken. Nordsjælland, det ligger slet ikke til dem og begynder at grave sig ned og spille forsigtigt. De vil simpelthen prøve at løbe fra os og spille bolde igennem vores midtbane til nogle af deres små hurtige folk op foran. Og så bliver der altså fare på færre lige meget, hvem der står på mål. Og det ved Mestrup selvfølgelig også godt, at det er altså et hold af unge, friske spillere. Til gengæld, så kan vi måske kværne dem lidt på fysikken. Og det handler simpelthen om, at vi får fat på bolden og får skubbet den tilbage mod deres vilje. Så har vi en mulighed. Men altså, det er, at jeg synes stadigvæk, det er den kamp af dem, vi har spillet forløbig i Superligaen i år, hvor forskellen på os og modstanderen var størst. Mads E. Fuglsang, Larsen minder om det gamle saying, man vinder ikke mesterskaber med mælketænder. Det tror jeg, han mener, man godt kan. Altså det, der skete sidste sæson, var jo, at FCK lagde ud med mælketænder, og så kom der rutinerede kræfter på, og så blev de mestre. Ja. Og jeg vil sige til dig, Mads, jeg tror ikke, at Nordsjælland bliver mestre, men vi må vente og se. Og hvis de bliver mestre med mælketænder, jeg tror, at de har det yngste eller det næst yngste hold i Europa, så hvis de bliver mestre, så må jeg jo æde min ord. Ja. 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 Og jeg vil også sige, at du har jo ret i, at vi overlevede forstadiet til gruppespillet, altså til guldspillet i Superligaen sidste år, fordi nogle af vores unge steppede op, specielt Haraldsson og Bergman Johannesson, det gjorde de. Problemet er med dem, de har ikke spillet så godt endnu her i den nye sæson. Jeg synes ikke, der er nogen af dem, der har markeret sig, selvom de har fået masser af spilletid, fik de også i Manchester begge to. Og derfor tror jeg også, at Nestrup vil kigge til en fyr som Elias Jelert. I dag, det har du sagt nogle gange. Jamen, det har jeg sagt flere gange. Jeg synes, han er en hurtigere, han er mere bevægelig. Han er en mere naturlig højre bakke end Kevin Dix. Og jeg tror også, fordi Kevin Dix har spillet meget og spillet vist nærmest fuld tid i Manchester, så er det Jelerts tur. Og han har den fart, der skal til for at dæmme op mod de her små røde fætter fra Nordsjælland. Nu skal vi lige kigge lidt på det vilde program. Det her, det er 9 kampe på 28 dage. Men det er også, hvis man kigger på AGF, Manchester City og Nordsjælland, den 2., 5. og 8., så er det 3 kampe på
seks dage. Ja. Og tit så snakker man om, det er faktisk 7 dage, men tit så snakker man om, at vi har 3 kampe på en uge, og så er det ikke helt rigtigt, fordi så er der 2 søndage i en uge. Men her der er det reelt. Det er onsdag til tirsdag. Det er søndag til lørdag. Nå, nu går han, lige nu er vi jo i gang. Vi har spillet onsdag mod City. Ja, spiller præcis. Vi lørdag så er det onsdag til tirsdag. Ja. Det er 3 kampe på 7 dage, sådan flere gange i den her måned. Og det er vildt. Det er virkelig voldsomt. Det er helt åndssvagt, og det er helt vildt. Men altså Manchester City er jo i gang med præcis det samme. Ja, præcis. Og det er også derfor, jeg tror, at Næstrup, ikke kun fordi han er sådan rotations, han synes det er sjovt at rotere, men han bliver simpelthen nødt til det. Han har selv sagt, ellers så dræber de sig selv. De kværner sig selv, hvis de spiller for meget. Det har han jo strejfet med også, da han brugte Christian Sørensen mod AGF osv., at der kommer en helvedes masse rotation blandt markspillerne i den næste tid, fordi ellers så falder de døde om. Eller nu skal vi se, hvordan du og jeg, Jes, kan få has på hinanden i vores interne bettingkonkurrence. Ja, nu er den der. Og efter det, så kommer vi lige med et bud på en holdopstilling. Skulle du ikke prøve at starte med stillingen for en gang skyld? Stillingen, den har jeg, vi har haft på. Ja, jeg fører. Nå, den stilling, den er blevet væk, tror jeg. Ja, jeg fører den. Nej, jeg kan ikke finde den. Men jeg kan da godt repetere, for der var den. Der var den. Hov, ja. Ej, den er ved at blive slidt op. Vi må hellere lige gemme den. Sådan. Du fører. Jeg går lige brede grønne streger. Ja. Hvad har du spillet i dag, Jesdorf Petersen? Jeg har spillet et fuldstændig klassisk og første målscorebet. Ja, jeg lå og rode lidt med, om der kommer et straffespark og sådan noget, fordi der har været meget få straffespark i vores kampe. Men at Cornelius starter inde, han blev sparet mod City. Nu står han der. Der kommer en bold ude fra en af fløjene. Han hætter den ind. Vi kommer foran. Andreas Cornelius scorer. Der er penge til farmand. Og 3 point til FCK. Det er en meget enkelt gæt, er det ikke? Jo. Hvad synes du om det? Jeg synes, det er satset. Jeg håber, du har ret i, det er FCK, der scorer først. Ja. Det føler jeg mig ikke overbevist om. Lige nu er jeg i tvivl om, jeg har tippet på, han er første målscorer, eller har scoret det. Det var første målscorer, 75. Ja, det er fint nok. Ja. Nå, jeg har spillet noget andet. Jeg siger halvtid fuldtid, kryds FCK. Uafgjort ved pausen. FCK vinder kampen. Til odds 5,30. Og det vil sige, at Cornelius må gerne score. Ja. Han sidder og scorer med Nordsjælland også. Jeg tror, det bliver i omvendt række score. Jeg tror, at det enten står det 0-0 eller 1-1 ved pausen, og så vinder FCK kampen. Bum. Et roligt, klogt, godt. Det er faktisk meget godt. 5,30. Især, det er da ret pænt. Især hvis det holder. Hilda mener, at vi spillede mod AGF på en fredag. Det kan godt være, Hilda, men så er det jo så onsdag, lørdag, tirsdag, der giver de 3 kampe på 7 dage. Og når jeg siger 6 kampe på 3 dage, så er det 3 andre tre kampe. Tre kampe på seks dage, Hilda. Så er det City onsdag, Nordsjælland i dag lørdag, og City igen tirsdag. Det vil sige fra onsdag til tirsdag. Nej, onsdag til tirsdag. Onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, mandag, tirsdag. Det bliver altså til 7 dage. Jamen hvis man tager sådan fra starttidspunktet. Dagen imellem-agtigt et eller andet. Ja. Det er det, de normalt ville sige på 6 dage, ja, af en eller anden grund. Det er mange kampe for det er mange kampe på få dage. Ja. Ja. I vores bettingprogram, Sundays Betting med Sten OG, som man også kan finde rundt omkring på vores forskellige kanaler, der vil man kunne se. Synes du det? Ja, jeg synes, de er fremragende. Jeg synes, det, altså, du er selvfølgelig som altid. Jeg er middelmåde. Habil, let over middel, men Sten OG er verdensklasse. Han er forrygende. Jamen, jeg synes bare, han er. Mm. Ja. Han har også et bud på Darami som målscorer, som skulle give rigtig godt. Ja. Nå, Jes, prøv at høre, nu har jeg et bud på en holdopstilling, og jeg ved ikke, om den er rigtig. Og det er jo også, vi kan lige se, FCK har ikke sluppet holdopstillingen. Nej, der er ikke kommet noget endnu. Det sker lige om lidt, så jeg tør godt give mit bud. Ja, jeg kigger, og så kommer som du rummer, med det. Du siger noget klogt, jeg kigger efter. Nu skal jeg lige se. Ja, det kan du lige gøre. Bum. Godt. Jeg tror, at vi stiller op som følger. Jeg tror, at Grabar står på mål. Så tror jeg, at Sø eller Christian Sørensen eller Sørensen spiller venstreback. Så tror jeg, at Hutchelaar og Varmo har det centrale forsvar. Så tror jeg, at Jelert starter, som du har plæderet for. Så tror jeg, at Stamenis, Klaassen og Lerager har midtbanen. Ja. Så tror jeg, at Darami og Haukon ligger på kanterne. Og så tror jeg, at corner er helt fremme. Godt. Der er meget, jeg er enig med dig i, men ikke alting. Jeg tror faktisk, jeg tror også, bakkerne bliver Sørensen og Jelert. Så tror jeg altså, at Matt Ryan står på mål. Men altså, det er jo igen, det er nu, vi ser,
hvor meget målmandsrotationstræner Næstrup er. Det vil vise sig i aften. Jeg vil sige, jeg ved ikke, om det er den rigtige startelver, så der skulle have været et spørgsmålstegn. Det er dit bud. Det er ikke helt dumt. Altså, jeg er sikker på, at Darami starter. Jeg er sikker på, at Corner starter, men den der skade er værre, end de har påstået. Haukon er jeg lidt i tvivl om. Han kommer ind i anden halvleg, eller kommer ind undervejs mod Manchester City, og er igen, efter min mening, lidt en skuffelse. Jeg synes ikke, han er så god for tiden. Hans spil er på et højt niveau, men han har alt for mange fejl. Så det kan også være, at Bergmann Johannesson får lov til at spille der. Lea er selvfølgelig, Klaasen selvfølgelig. Stamenic er ved at kværne sig ind på det hold og få en startplads på solide præstationer. Han var også godkendt på Etihad. Og så tror jeg også, at Kutulava og Vavro, med mindre en af dem har en skade, vi ikke kender til eller lidt. Vavro blev taget ud i Manchester, så skal Valdemar Lund selvfølgelig ind dernede, ikke? Jo. Men ellers ser det... Jeg sidder og kigger ned på min telefon, det er meget uhøfligt, men det er fordi, jeg vil spørge min kæreste, hvad jeg skal købe ind på vejen. Nej, det passer ikke. Jeg sidder selvfølgelig og prøver at holde øje med, om startopstillingen er kommet. I må godt lige skrive det her, hvis den kommer. Men vi er jo altså ved at runde af, yes. Så jeg ved ikke, om du har nogle guldkorn, du skal af med her til allersidst, inden der kunne komme en holdopstilling. Altså en bonusinfo, jeg kan komme med, det er jo, at Fan Village bliver flyttet fra bag B-tribunen til ud på Øster Allé ved C-tribunen, og det er efter alle de her fniderhaløje med kommunen og på tilladelser, og det snakker vi også om i vores podcast i øvrigt. Ja. Men altså derfor er den rent praktisk nu til kampen mod FC Nordsjælland flyttet ud på selve Øster Allé. Fantastiske hoppeborge og øltelte. Jeg skal ikke derhen. Nej. Skal du? Måske lidt i Hoppeborgen. Er du sur på Fan Village? Nej, jeg har grimt i en Hoppeborg. Nå, jamen, den kommer den i dag? Den larmer for meget. Vi er simpelthen nødt til at hoppe af, inden holdopstillingen er kommet. Det synes jeg er lidt irriterende. Men der ved jeg, at du lægger den jo på sekunder efter, lægger dig. Så bare stay tuned hos os. Præcis. Og nu er der altså kun en time og 19 minutter til FC København går på banen til den her uhyggeligt vigtige kamp. Jeg hører fra klubben, at man betragter den som utrolig, utrolig vigtig. Det gør vi fans jo selvfølgelig også, men det er noget, man virkelig betragter som en nøglekamp, og jo også derfor, man sparede nogle spillere osv. I Manchester. Der findes ikke andet end nøglekampe, små pokalfinaler og uhyggelige kampe, hvor vi ikke må tabe den næste tid. Det gælder kampen i aften, og selvom vi vinder den, det gør vi forhåbentlig, så gælder der også næste kamp mod Brøndby ude hos dem. Uden vores tilskuer, og så gælder det kampen mod Midtjylland. Altså, det her bliver ved med at være, der er no walkovers i det her, fordi vi ligger så håbløst langt bagved. Så, og selv hvis vi taber i dag, så det gider jeg slet ikke tænke på. Nej. Så tager jeg til Assisi og går i kloster. Ja. Nå, yes. Hvad ender den her kamp? Udover Cornelius jo scorer. Det tror du jo. Og vi kan begge to vinde penge på det her, og det er jo en dejlig situation, vi er i. Så ender den ender 3-1. Ja. Okay, jeg tror, den står 1-1 til ved pausen. Til FC København. Jeg tror, den står 1-1 ved pausen, og så tror jeg, FCK vinder 3-1. Det er ikke noget dårligt bud. Nej, det er det ikke. Du må godt bruge det. Men du har jo også set hos mig, at den vil være uafgjort ved pausen. Jeg gør altid, hvad du gør. 2-1 eller 3-1? Jeg tror også, jeg skal må jeg det? Må jeg gardere? Du må gøre alt, hvad du vil. Så helgarderer jeg og siger 2-1 eller 3-1. Så siger jeg 2-0 eller 3-1. Okay, fantastisk. 7-5. Jeg tjekker lige en sidste gang her, om der skulle være kommet holdopstilling. Nej, det er der ikke. Vi vinder 5-2, siger Jesper Sommer. Ja, 5-2, og der er en, der minder 2-0 her. Undtovejder. Er I klar med et forsæt derude, så vil vi også, med mindre der lige en år, komme med en holdopstilling. Ej, det er meget kedeligt at se på mig, der sidder og opdaterer min tefilon her. Nå, det har jeg gjort vi knytter næverne. I dagvis, fordi du sidder altid i de der telefoner. Ja, det gør jeg. Ja. Jeg har et højt skærm. Hvis man laver en statue af David, så skal den sidde sådan. Det er jo sådan set mit arbejde at sidde og lægge content på de der skide sociale medier. Og du er god til det. Tak. Vi er det positive hjørne. Vi vinder den her fodboldkamp. Vi er om nogle timer kun 5 point efter FC Nordsjælland og førstpladsen. Alt er dejligt. Fodbold er sjovt. FCK nærmer sig et mesterskab. Hold nu kæft, hvor kan jeg tale. Tro på det. 1, 2, 3. Forza FC. Hvem havde de højeste odds på FCKs kampe i september måned? Det var igen Unibet.